gymnasie. Jeg bruger normalt bus som offentlig transport til at komme i skole. Jeg tager 2 forskellige busser. Ellers så bliver jeg kørt, hvis jeg ikke lige orker transport. Jeg bliver enten kørt af min mor og min søster. Jeg cykler ikke så meget, fordi min cykel er punkteret og diabetes. Og så er det også for koldt. Jeg hedder Kalla, jeg går på Københavns Gymnasium i 1. C. Når jeg skal i skole, så lige for tiden så cykler jeg rigtig meget, fordi jeg skal have noget motion. Men ellers så tager jeg 12'eren eller 66'eren, og så skifter jeg til 4A, der stopper lige foran skolen. Jeg går i 1. X på Københavns Åbne Gymnasium. Jeg cykler over til skolen for det meste af tiden, men så tager jeg også toget, sådan F-linjen her til skolen.